Forestil dig, at du bliver kastet ud i en faldskærm og lander nøjagtigt på det sted, hvor ækvator og Greenwich-medianen mødes. Der er godt styr på det, og du bliver hurtigt samlet op af en båd, der sejler dig direkte nordpå langs medianen, til du kommer i land på Labadie Beach, meget tæt på hovedstaden. Der er noget genkendeligt ved dette sted. Oslo Castle har der engang haft et dansk navn, og musikken, som møder dig på gaden, er vist Florence Adoni, som spillede på Roskilde Festivalen sidste år. Men hvad pokker er det nu, denne by hedder? På lørdag den 28. september 2024 skal der quizzes på Café Globen på Tursensgade 2. Det bliver en rejse jorden rundt, hvor du skal gætte dig frem fra sted til sted. Du får hjælp til rejsen med oplysninger om transportafstand og forskelligt om stedet, mens du ser billeder og hører lokal musik, som måske har en tilknytning til det sted, du skal gætte. Det bliver livligt og sjovt, men der er kun få pladser tilbage, så meld dig straks. Og svaret, du er i Accra i Ghana.